Jeg har sat mig ned ved en ny vogn fra Knaus, som hedder Jaseo. Det er en vogn, som i udgangspunktet er gasfri. Det vil sige, at den kører udelukkende på strøm. Den kan dog fås med gas, hvis man insisterer på det. Så kan man købe gassen til. Men i udgangspunktet er det altså en vogn, som udelukkende er på el. Det er en letvægter. Den har en totalvægt på 1100 kilo. Den vejer i egenvægten lige godt 800, så det vil sige, at det er altså en vogn, som de fleste biler vil kunne trække. Det er jo selvfølgelig også en vogn, der sigter på det elektriske bilmarked, som jo allerede er kan man sige, ved at blive implementeret. Den her sammenkobling, man ser her på messen i Tyskland, der har man sat en elektrisk bil foran, og på nogle elbiler, der er man i stand til at føre strømmen fra bilen ind i campingvognen, sådan så man altså kan tappe en lille smule strøm fra det store batteri ind i bilen og bruge det inde i campingvognen. Campingvognen har så et induktionskomfur, det vil sige et elektrisk komfur. Den har et klimaanlæg, der også kører på strøm, og den har et kompressorkøleskab. Det er en lille vogn, som kan man sige, henvender sig altså typisk til det publikum, der ikke dem, der camperer om vinteren, men som camperer i årets varme måneder. Formentlig primært unge familier, børnefamilier, som vil kunne se et perspektiv i det her. En virkelig spændende vogn, og som har verdenspremiere hernede på messen i Tyskland.